Hej, jeg vil gerne vise, hvordan jeg lægger et naturligt lag op. Det første jeg starter med, det er at tage sådan en pensel fra, hvad det nu det hedder, Søstrene Grene, og fugter den lidt i vand. Der skal ikke for meget vand på. Og så er man bare lige at købe, man har. Sådan, fordi jeg så hænger make-up'en bedre fast. Og det er meget godt, fordi så falder det ikke lige så hurtigt af. Og så er det også godt, hvis man har en lidt fugtige pensler. Og så har jeg en anden en her, en lille en. Jeg kan godt se. Okay, jeg starter med at tage noget hvid. Hvor lige kører det hen over øjet. Bare lige kører det rundt. Så det kommer til at snøde. Så vasker jeg den lige lidt bare. Så har jeg en guldfarve, men det er ikke så godt se den. Og bare lidt på. Begge øjne. Der er ikke så meget at se, men det er fordi jeg bruger ret meget. Så tager jeg en meget mørk blå. Det skulle jeg tage med en lille. Den fugter jeg også lige lidt. Så tager jeg en mørkeblå. Og så kører jeg den lige her. Og håber jeg lige skal have vand på, så når jeg lige kan tvære det lidt ud. Det bliver lidt for voldsomt. Jeg skal lige kigge ut her. Her er lige en storpensel og gør den lidt våd. Og så lige det på. Hvis det går helt galt, så finder jeg lige en gammel klud eller sådan. En gammel klud, det kan jeg så lige finde. Men nu er det mest i hvert fald af. Så lad være med at tage alt for meget på. Kun lidt. Og så lige tvære det ud på øjenlåg. Så det bliver sådan en pæn blå. Sådan. Så kan man se sådan ud. Så tager jeg en storpensel. Så putter jeg bare lidt vand på spidsen. Den må heller ikke blive alt for våd. Så dupper jeg nemlig lige noget hvid på. Og lige kører hen over øjenlåg. Det gør jeg også for den anden. Hen over øjenlåg. Og lige ned.
Okay. Så tager jeg den lille pensel igen. Og så tager jeg noget en slags pink. Bare lige klør op her. Og jeg har ikke taget ret meget på. Og det gør jeg også med det andet øje. Eller øjenlåg. Og så kan jeg også lave noget andet. Med en våd pensel her. Kun lidt våd. Så den er lige dybt resten af. Så kan jeg tage min yndlingsfarve her på. Min platte. Nej, det er ikke den farve. Jeg har nogle specielle farver, som jeg godt kan lide at bruge. Og så kører jeg det hen over læberne. Jeg bruger bare lige en filerrødt pulver. Okay. Og så har jeg glemt, hvor min brush den er henne. Jeg har brugt den tidligere i dag, men nu kan jeg ikke finde den. Okay. Det er så min video. Og jeg vil også sige, at jeg fik ørering i forgårs. Så det er meget dejligt. Og det her, min slags læbestift, den tørrer meget hårdt, fordi at den er lidt speciel. Men jeg har så også selv lært den. Men ja,